Brugen af personanalyse handler om at give værdi til ansættelsesudvalget. Ja, vi får en idé om, hvad er det for en personprofil, at vi sidder overfor, hvad er det for nogle kvalifikationer, den her kandidat har, og ved brugen af personanalyse, så får vi også indsigt i, hvordan kandidaten vil agere i forskellige arbejdssituationer. Det er det, det handler om. Men for at skabe størst værdi for ansættelsesudvalget, så er det vigtigt, at man bruger hele værktøjet. Hos Finder Connect, der bruger vi Master Danmarks personanalyseværktøjer, og de har nogle forskellige værktøjer, alt efter i hvilken forbindelse, at du har brug for at anvende et værktøj, for eksempel af en teamsammensætning eller en ansættelse. Det kan være lidt forskellige værktøjer. En profilrapport fra Master Danmark ser typisk sådan her ud. Det er den forsimplede udgave, som jeg lige har taget med her i dag, og handler om, hvordan kandidaten vil følelsesmæssigt reagere i forskellige arbejdssituationer, hvordan kandidaten går til andre mennesker i organisationen, både sit nærmeste team og det at skabe nye kundekontakter eksempelvis. Redskabet er et fantastisk værktøj i forbindelse med en anden samtale. Det er der, hvor jeg typisk vil bruge den. Og så har jeg som oftest ansættelsesudvalget siddende omkring mig, som så lytter passivt med, mens jeg har samtalen med kandidaten, hvor vi går i dybden med de her forskellige arbejdssituationer, man kan stå i den her rolle. Og hvis man skal have størst værdi af sådan en analyse, så vil jeg råde til, at ansættelsesudvalget får inden hele processen, altså i det, hvor man sidder som ansættelsesudvalg og ved, at man skal have en personprofil i den her stilling. Man laver en kravspecifikation omkring, hvad er det, vi står og mangler, og hvor skal organisationen hen, hvilke kvalifikationer har vi så brug for. I det øjeblik er det vigtigt, at man får udfyldt det værktøj, som analyser egentlig tilbyder, at man laver det, der hedder en assessment, og finder ud af, hvad er det for nogle tanker, ansættelsesudvalget har omkring den her personprofil, at vi faktisk søger. Og derfor kan man hver især udfylde en analyse, som vi så har som bagvedliggende værktøj til, når vi får kandidaternes analyser indsendt. Og så kan vi sætte dem op mod hinanden og se, om der faktisk er nogle match. Det jeg som rekrutteringskonsulent typisk oplever, det er, at ansættelsesudvalget har brug for faktisk at få den her udfyldt. Typisk har man ikke samme indgangsvinkel til, hvad den her rolle skal kunne, for der, hvor man, nu er det jo typisk en ledergruppe, selv sidder i organisationen. Og det er vigtigt at få talt om, hvad er så størst prioritering? Hvad skal vi prioritere allerhøjst? Og det er der forskellige meninger om. En rekrutteringskonsulent faciliterer den her samtale, så analyseværktøjet bliver brugt længe forinden, at kandidaten får deres link tilsendt til udfyldelse af personanalyse. Og det er en rigtig god idé at få gjort det tidlige proces. Det er klart, at kommer der en kunde og er sent ude og siger, jamen jeg skal bruge noget analyseværktøj, og vi er allerede så langt i proces, at vi har taget første samtale, ja, så bruger man det halve, så at sige. Men jeg vil bestemt råde til, at man får brugt hele værktøjet. Det giver rigtig stor værdi.